Så alle sammen, velkommen til Askos. Vi skal lave en Askos. Jeg synes, du taler lavt. Ja, jeg taler meget lavt, men jeg er fuldstændig meget. Nå, du kunne faktisk godt... Okay. Nå, skal vi bare starte? Jo. Jeg starter med at læse op. Oliver, hvornår fik du Facebook, og hvorfor? Smiley. Og den er så for mig. Jeg tror, jeg fik det i 2009, jeg er ikke sikker. 2009, og så... Så sagde jeg 2009. Og hvorfor? Fordi en af mine venner, Magnus, havde det. Og så blev jeg helt jaloux, fordi jeg ikke havde det. Så spurgte jeg min mor, og så sagde hun, ja. Okay, Josefine Seberg Andersen. Hvor mange følgere har I på Instagram, og hvad hedder I på Instagram? Så vi har sådan en bror sammen, og så har jeg en for mig selv. Han har ikke nogen for sig selv. Men den vi har sammen, der tror jeg har 46. Ikke så mange. Men den jeg har private, den har sådan 2.200 eller sådan noget. Og jeg vil gerne sige, hvad vi hedder sammen. Det vil jeg også, men jeg gider ikke sige min, fordi at den vil jeg faktisk bare gerne have slettet. Så har vi Abukor... Ej, så har vi Abukor Gareth Bale. Gareth Bale. Ja, jeg kan ikke udtale. Hvad synes I om mig personlighed fra 1 til 10? Starter du, Oliver? 20. 20? Du skal også forklare det. 20, fordi jeg var en rigtig god ven. Det var trist, at ikke gå på skolen længere, som vi gjorde før. Ja. Ja, og jeg synes lidt det samme som Oliver. Det er jo ikke fordi, vi så meget sammen, men ja, når vi gjorde, så var det fint. Nice hår. Men ja, jeg vil sige en 10'er. Hvad er den næste? Okay, her har vi Amalie Holmelund Jørgensen. Hvem er den klogeste af jer to? Det er mig. Nej, Det er mig. Det kan jeg kraftedeme love dig for. Det er mig. Han bandt lige, så det gør ham lige minus 10% uklogere. Okay. Under bordet. Det er bare en talemåde. Ja. Men det ved jeg ikke. Det Måske dansk er det sådan... Stavning er det nok mig. Ja. Skrivning er det nok ham. Eller læsning i hvert fald. Det tror jeg, det ved jeg ikke. Vi er nogenlunde lige gode til lidt af alt. Ja, så. men matematik der er det nok ham. Engelsk måske mig, tror jeg. Ja, Tysk. det kan vi ikke helt sige nu, for Ja. vi har ikke haft det så meget. Så. Ja, idræt. Ja, okay, det er så mig. Ja, jeg kan knap nok... Da jeg købte Mooncar i dag sammen med Markus, der kunne jeg knap nok klare at komme op ad hele bakken. Så stod sådan, det er hårdt! Seriøst. Ja. Okay, jeg har også et spørgsmål til William. Føle din indre styrke. Ja, hvad? William, kan du svare mig, hvor lang tid dig og Amalie er kæresten? Du visker, Oliver. Okay, kan du svare mig, hvor lang tid du har gået i skole? Hvad? Det bliver lige ændret, men ja. Altså, hvor lang tid jeg går i skole? Det ved jeg sgu ikke. 7 år. Det er mit 7. år. Jeg går i 7. klasse. Det gør han også. Nej, jeg går ikke i 7. klasse. Jeg går i første. Nå ja, han er rigtig med. Ja, Hvad var dit spørgsmål, seriøst? Hvor lang tid dig var Amalie? Kæreste. Jamen, det må så være 1 år, 1 måned og 30 dage. Hvad snakker du om? 1 år, 1 måned og ikke 30 dage. 1 år, 1 måned og sådan cirka, hvad dag er det i dag? Det ved jeg ikke. Altså, jeg kan ikke huske det sådan med dagene. Månederne. 1 år, Ugerne. 1 måned og 19 dage. Det er sgu da tæt på, det var 10 dage fra. Nej. Var det alt? 23 dage. Og hvad sagde jeg? Jeg sagde 30, ja, 7 dage fra, det er fint. Ja. Og så har vi ikke så meget mere at sige, har vi? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Skal jeg stoppe? Nej, det gør jeg.